Velkommen til Aquafeelings e-learning instruktørkursus i babysvømning. Som den første kan vi tilbyde dig et komplet kursus i aktiv babysvømning. Kurset henvender sig til både gamle som nye instruktører, som ønsker at få inspiration og idéer til deres undervisning. Aquafeelings har undervist over 6.000 babyer de sidste 8 år. Det har givet os et know-how, som vi gerne vil dele med dig. Tag kurset hvor som helst og når som helst. Nemmere har det aldrig været. Aquafeelings undervisning er skabt ud fra vores egen teori. Det at skabe begejstring hos både baby og mor. Det er en noget anderledes undervisningsform, som indeholder grænseoverskridende øvelser. Højt tempo kombineret med nærhed og kærlighed er med til at påvirke både babyens og morens sindstilstand i en positiv retning. Det er en undervisningsform, som har vist sig at give de forventede resultater og udvikling af babyens personlighed. Det er meget sjovt, det der. Er det alle, der er Kurset indeholder 33 videoklip, der på en spændende måde viser de mange øvelser, lige til at bruge i din undervisning. Der medfølger et komplet kursusmateriale lige til at printe ud. Køb kurset i 3 eller 6 måneder. Alle instruktører i din virksomhed kan anvende kurset på én gang eller hver for sig, lige som det passer dem. Køb kurset nu og spar tusindvis af kroner på uddannelse af dine instruktører.